Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. I dag, der skal I høre 10 facts om mod. Det kommer her. Fact nummer 1. Mod betyder at turde handle i en situation, hvor man føler frygt, smerte, risiko eller usikkerhed. Fact nummer 2. Mod bliver tit symboliseret med dyrene ørn eller løve. Fact nummer 3. Det modigste Magnus nogensinde har gjort, var frit fald fra 35 meters højde. Fact nummer 4. Husk, det er også modigt at sige fra, hvis der er noget, man virkelig ikke tør. Fact nummer 5. Amelia er forperson på landslejren, og hun er meget modig. Skriv lige en kommentar med navnet på den modigste FDF'er, du kender. Fact nummer 6. Det modigste, jeg har gjort, var, at jeg tog på mit allerførste kursus helt alene. Fact nummer 7. I 2012, der producerede Disney en film, der hed Modig, som handlede om mod. Det er hovedpersonen Merida, som skal redde sine brødre, som er blevet til bjørne. Se den, den er vildt god. Fact nummer 8. Man behøver ikke at være stor og stærk for at være modig. Fact nummer 9. Det modigste Martin nogensinde har gjort, det var at stå på ski ned ad den sorte pist i Trysil. Den hedder Eksperten, og den hælder 45 grader. Fact nummer 10. Honninggrævlingen er udnævnt til verdens modigste dyr i Guinness rekordbog. Tak fordi I så med i den her video. Hvis I har nogle idéer derude til, hvad vi skal lave en 10 facts om næste gang, så smid en kommentar. Og ellers så husk at like videoen, hvis du glæder dig til landslejren. Og så tryk lige på subscribe-knappen. Og tryk også lige på klokken, så får du notifikationer, hver gang vi poster en ny video. Og så ses vi bare. Hej!